I denne video laver jeg det her Steel Factory, og jeg har planlagt det her fra top til tå. Jeg har selv bygget det inde i en testverden, som er noget helt nyt jeg gør. Og alle links både til layoutet og mit savegame er nede i beskrivelsen. Så lad os begynde. Over på min højre side, der har jeg med en to-do liste. Der er kommet to nye ting på siden sidste episode, det er recipes conveyors. Det havde jeg bare tænkt på i sidste episode. Der har jeg tænkt mig at gøre det hele inden under manufactures. Jeg lavede de to første i sidste episode, så vi har det hele. Milestones, alternate recipes, foundations, miners, manufacturers, recipes, conveyors, power, tan, skift, miners, mark 2 og dekorationen. Hvorfor sagde jeg det så hurtigt? Det ved jeg simpelthen ikke. Jeg er lige herover i Grassy Fields, hvor der er en coal node dernede, og to iron nodes derop, en limestone node derop. Der er også nogle andre iron nodes, men dem kommer jeg ikke til at bruge i den her video. Jeg skal her... For det første, så skal vi have nogle forberedelser. Hvis du går herind under X, så har vi den her farve, den er bare hvid heroppe. Her er den blå, det er den samme blå, som der er her. Så. Den her. Den skal være. Det er der. Her stikker kullet lidt over. Her. Der sætter du bare en foundations 1 meter. Fjerner den her. Sådan der. Miners mark 2, der. Den skal så være sådan her. Den peger den her vej. Der. Og en ting jeg også, du også skulle, det var, du skulle sætte højreklik her, og sætte den her til standard. Når du så er færdig og ikke vil have den til standard mere, så sætter du den her til standard. Den. Der hedder Fixed Factory's Worth. Sådan. Den her, den skal være 8 hen i det hele. Så det betyder, at jeg skal have 6 mere. Nu er det 5 mere. Så den sidste her. Jeg har bygget det her fabrik nogle gange før, og så blev det lidt forkert og sådan. 4. Så, men du tager bare 5, fordi der er allerede en derunder. Så der skulle gerne være 8 her i det hele. Så der. Der er der så en mere, som jeg kan få fat i. Så der er 8. Så tager vi det samme her. 6 hen. Sådan der. Så her der er der 8. Sådan du kan se. 8. Så kan vi sætte vores miner. Mark 2. Sådan der. Ned med den. Så går du 3 hen herfra. Faktisk 4. Så 4. Så den her vej, der bygger du 9 ud. Så 11 i det hele med de her to. 9. Og 9. Så 11 i det hele, som du kan se. Så skal vi også have en halv foundation. Der. Så flipper du den sådan der rundt. Så den ser sådan der ud. Og så skal vi have de her modern whaling. Der. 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 Og så bare sådan her hele vejen rundt. Der. Og jeg har taget lidt inspiration fra YouTuberen What Darren Plays. Sådan der, jeg ikke får spam i kommentarerne af det. Der. Der. Så tager vi en big concrete pillar. Der. Den skal så gå 8 op, nu har jeg allerede placeret en, så det er 7. Herover.
der skal den også gå 7 op, eller faktisk, eller 8. Så 8 i det hele, som du kan se. 8 og 8. Det du så gør, det er, at du går herop til, og der kan du bare gå om her. Hvis du ikke har unlocket Blade Runner sådan endnu, så skal du nok bygge en lille bro der. Men det kan du bare med Modern Catwalk eller Foundations. Men herop. Og så skal vi have en 1 meter foundation, den skal på her. Så notcher du den, trykker den 2 tilbage. Sådan her. Der. Der. Og så sætter du 4 meter foundation der, og 4 meter foundation der og der. Så skal du have en vertical ramp 1 meter. Som skal fylde ud der nede under. Og så skal vi have der, træ ned, og træ ned. Og så skal vi have en der. Så skal du have den her. Det skal så være en door wall. Og så skal du have en conveyor wall. Så skal du have en ladder her ned til. Og så skal du have en Mark 3 lift her. Den skal være reversed der. Så går den her, her. Der han til 2 tilbage. Og der. Den her, den er ikke helt clean, men det kan det aldrig være, når det er en miner. Så kravler vi her op af ladderen. Og jeg kommer ikke til at bruge den her på vej ned. Jeg kommer bare til at hoppe ud med parachute. Og når jeg unlocker jetpacken, så kommer jeg slet ikke til at bruge den. Det kan vi godt være enige om, tror jeg. Men her der skal den bygges 18. Den her vej. Mod øst. Så vi har to her. Så hedder den 10, 12. Og så 6 mere. Så skal vi have den tilbage. Og skal den være 5, så 1, 2, 3, 4, 5. Så går du 5 ind her fra, så 1. 1, 2, 3, 4, 5. Så på den femte foundation. Her der skal der gå 3 hen der. Og her. Så vi har en lille platform, der hedder 3x2. Hernede i enden, der skal vi bygge en arm, der går 5 ud. Så her. Der og der. Så 5x3 skal den være. Så skal den så også gå 6, 5 ud. Så 1, 2, 3, 4, 5. Men det skal faktisk gå 5 ud sådan her. Så den er 8 i det hele. Det ved jeg godt, det var lidt forvirrende det der. Men 8 i det hele. Så skal den så være 2 bred. Sådan her. Så skal der gå 20 over her. Så 1, 2, der er faktisk 10,
Så bygger vi den her i stedet. Til at starte med. Så. 10. Og så skal den altså gå. 3 ud. Så skal vi sige her. 1, 2, 3, 4. Så herhen på nummer 5. Der skal den så gå herhen. Lidt kompleks, det ved jeg godt. 1, 2, 7 mere, så 9 i det hele. 9. Sådan der. Og der. Og så skal den sidste her, den skal faktisk gå en længere ud. Hvor den her, den så også skal være her. Så vi har 2 ekstra her. Og så er resten faktisk meget simpel. Bare ikke på default mode, men på sub mode. Den skal så gå her hen til. Og så skal den lige her. Fyldes ind. Og sådan her. Og nu skulle det hele meget gerne se sådan her ud. Men nu kan jeg så tjekke foundations af. Så skal vi også bare lige have 3 mere minere. Jeg har jo 1, så vi skal have 4 i det hele. Så skal vi bruge nogle portable miners. Sådan der. Og så skal den også herhen. Og der nogle gange, så kan det hjælpe at fjerne en foundation. Kig på noten, og så bare sætte foundationen tilbage igen. Sådan der. Og det er så samtidig også miner færdigt gjort. Nu skal vi så tælle manufacturerne. Det er her, det begynder at blive sjovt. Så vi skal have en constructor. Den skal være i midten af den her foundation. Så du kan se, den skal line op her. Kanten, så du kan se. Her er der sikkert så 2 ud over. Det skal den ikke. Den skal stikke en ud over på hver ende. Sådan der. Og så skal du have 4 af dem i det hele. Så 1, 2, 3, 4. Arbejder vi så lidt op her. Så skal vi have nogle konstruktorer. Så hvis du siger her. 1, 2. Ja. Så skal der være en konstruktor lige her. Og ligesom hen ved Kongqueen, så skal den være et på midten af foundation. Bortset fra, at den skal 3 mere hen mod nord. Så 1, 2, 3. Sådan her skal den være. Så skal vi så have 6 i det hele. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sådan her. Bagved dem, der skal vi have nogle konstruktorer. Nej, ikke foundries hedder det. Så her. Der skal den line op der. Så skal den gå lidt over på hver side. Så her, kanten skal lines op med her. Gå lidt foran her. Så du kan se, der skal være lidt af her og lidt her. Så skal den være lined op med den der konstruktor, så skal den der. Og så skal den her lines op med den tredje konstruktor, så hver anden. Så der, så den lines op med der. Og med den der. Så sætter vi den ned. Sådan her, så lander den op med der. Sådan her. Og så tager vi sådan en her konstruktor. Den skal så være
den skal så være der, og så bare en længere hen mod syd, så en der. Så skal vi have den der. En, to. Så tre foundries her, tre foundries her, så seks foundries i det hele. Nå. Men så skal vi have en smelter. Den skal line op med den højre input her. Og så skal den være her. Så den her kant, den skal gå lige der. Som lige med der. Her, der skal den kant være. Sådan her. Og så skal vi så have lined op med alle de højere inputs på foundriesene. Så 6 smelter i det hele. Nu har vi 3. Ja, det der er det venstre input, det skal vi ikke. Der. Woohoo. Sådan der. Der. Den sidste her, den er lidt anderledes. Fordi hvor de andre her, de skal line op med en højere input, så skal den her lines op med den venstre input. Så. Træls. Sådan her. Der. Og nu skulle vi have 6 smelter. Sådan der, 6. Vi skal faktisk bruge 8, fordi vi skal have 2 ekstra smelter, som jeg godt kan lide at kalde dem. Så det bliver der. Og her. De skal ikke line op med nogen output, fordi jeg kalder dem ekstra smelter. Så kan du gå ind under customizer, og så plejer jeg lige at farve dem en anden farve. Det er midlertidigt, de skal være en anden farve. Det er det bare lige for at gøre det lidt nemmere, når vi bygger conveyor belts og sådan noget. Nå, men bevæger vi os så lidt længere frem, så skal vi have nogle constructor. Her. Den her, den skal line op med den her er outputtet her. Så skal vi have 3 konstruktorer herhenne i det hele. Den her, den skal line op med der. Det der, det er rigtig irriterende. Sådan der. Der. Så vi skal så her, der skal vi have 6-9 konstruktorer i det hele. 6 foundries, 8 smelter og 4 konstruktorer herinde. Sådan her. Så skal vi til at live med nogle assemblers. Du der, du kommer til at være i vejen. Så vi skal have 3 assemblers herinde. Den her, den starter nu med at line op der. Sådan. Nej, den skal lines op lige her. Så den her, den er på den der, og den her, den er på den der. Og den kigger hen mod den der. Så skal vi kigge, så skal den 3 notches fremad. Eller 3 notches mod vest. Så 1, 2, 3. Sådan der. Og så skal den 1 til højre. Så 1 mod nord. 1. Sådan der. Så skal vi have 3 assemblers i det hele. Sådan der. Og så skal du have en awesome sink. Lige her. Igen, den skal være lined up. Det der, det er træls. Men den skal være lined up, så 2
til højre, 2 mod vest, 1-2. Så inputtet her, det er lined up med midteren af foundationen. Og så skal den 1 bagud, så 1 mod nord, der. Sådan der. Det der, det ved jeg simpelthen ikke, hvorfor nu vælge det. Er der noget spændende hernede under? Det er lidt træls, den gør det. Nå, men jeg tror ikke det. Jeg ved hvad, jeg ændrer det sgu. Jeg prøver lige at se, om jeg kan komme udenom det. Så, 1, 2, 1, der. Ja, ja, se, nu gør den det ikke. Det er bare en glitch, der sker en gang imellem. Og så skal vi have 3 storage container. Det bliver lige her. Du kan både bruge de små og de store. I det her tilfælde bruger jeg bare de små, fordi jeg har ikke brug for de store. Så den skal være i midten af foundationen her. Så skal den 2 tilbage, så den liner op med her og er i midten af foundationen. Det skal alle. Nå. Sådan der. Det skal alle 3 så være. Sådan der. Og så er det manufactures færdigt. Så mangler vi det simpleste, og det er recipes. Så de her, de skal lave en alternate recipe, der hedder Encased Industrial Pipe. Sådan her. Copy, paste og paste. Den midterste her, den skal underclockes til 50%. Så hvor de andre, de laver 4 i minuttet, så skal den her kun lave 2. Så vi får 10 i minuttet i det hele. Så skal de her 6 konstruktorer mod nord, de skal lave steel pipes. 100% i en standard recipe. Så der, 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 der. Og de her, de skal lave steel pipe. Nej, de her, de skal lave steel beam, hedder det. Der, der og der. Med 100% clock speed. Foundriesne, de skal lave en alternate recipe, der hedder solid steel ingot. Copy. Paste. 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 Og paste. Der skal smeltersne, alle smelterne inklusiv ekstra smelterne, de skal lave, hvad hedder det, iron ingots, 100% clock speed. Her der bliver lidt tricky, og det er, når vi skal ned til dem her. Fordi de skal lave concrete med en hastighed, der hedder 83,3333. Så de skal lave 12,5 i minuttet og bruge 37,5 i minuttet. Der, der og der. Den her miner, den skal overclockes til 250%, så den laver 150 i minuttet. Og så er det recipes gjort. Nu skal vi til at lege med conveyors. Og det her, det bliver ret kompliceret. Men jeg skal nok hjælpe jer så godt jeg kan. Så vi skal have en splitter. Der, den skal være lige her. Så ikke inde på midten, men her. Heller ikke henne, hvor den klipper i konstruktoren, men her. Så skal den pege den her vej og line up med konstruktoren. Så skal den samme herover bare kigge den anden vej. Så skal vi have en Mark 1. Mark 1. Og Mark 1. Så skal vi have en testsplitter. Der. Så skal der så gå Mark 2. Der og der. Og Mark 3 herfra.
hele vejen, sådan at den liner op med her, to tilbage, og så skal den her være der og derover. Den her, den ser lidt wobbly ud, men det er der ikke noget at gøre ved, når det er minus. Så skal vi have, herefter, der er det kun mark 1, indtil jeg siger noget andet. Så vi skal have en merger. Den skal ikke være der, men her, ligesom før. Så skal vi have tre mergers, der og der. Sådan her. Du kan også godt sætte en på enden, men det vælger jeg ikke at gøre, fordi det synes jeg, det er lidt bedre. Så skal vi herhen ved assemblersen, og der er det her, vi springer lidt frem og tilbage, men jeg vil gerne lige have completet det her. Conveyor lift mark 1, den skal bare vende sådan her. Så skal vi have en splitter, der kigger den her vej mod vest, så inputtet er den her vej. Så skal den her lift væk. Der. Og der skal vi, der skal du have den på enden, fordi ellers så ser det sådan dumt ud. Så skal vi have dem tre op. Og der. Så skal vi have de to nederste smelter væk, sådan de flyver rundt her. Lige om lidt, der gør jeg sådan, at de ikke flyver, hvis du synes, det ser dumt ud. Sådan der. Og så skal vi have en mark 1 der. Der en lift her. Den skal så gå der. Og så skal vi have den her. Den skal gå ned igennem midten af foundationen. Line op med der. To tilbage. Og der. Sådan her. Nu i forhold til det her med, at det flyver her. Det ser ret dumt ud. Så gør vi sådan her. Med de her stackable conveyor poles. Du kan selv bestemme, om du gør det her. Jeg synes bare, det ser noget bedre ud. Sådan her. Men tager jeg så tilbage hertil, så skal vi have en splitter her. Den skal pege den her vej. Den skal ikke være på midten, men her skal den være. Så skal vi have splitters ud for alle smeltersne, også ekstra smelterne. Sådan her. Og selvfølgelig undtagen den sidste smelter, men det kan du selv bestemme. Bare en simpel manifold. Så skal vi have en line der. To tilbage. Der. Og så skal vi have mark 1 conveyors til her. Sådan her. Så skal vi have mark 3 conveyor hele vejen igennem. Her. Sådan der. Og du kan faktisk bruge mark 3 conveyor over det hele. Jeg kan bare gøre det sådan og dele det op. Det synes jeg også, det ser lidt bedre ud, sådan så vi ikke får sådan en halvfuld conveyor. Eller i hvert fald minimere det. Så skal vi have en merger. Det er der. Der skal vi have en mark 3 conveyor over i der. Så skal vi have en mark 2 conveyor her. Der. Der og sådan der. Skal det se ud. Så skal vi også have en mark 2 conveyor. Der. To tilbage. Og så skal den her, den skal så lines op med der. To tilbage. Så skal vi have mark 2 her.
der. Og så skal den derover i. Sådan her. Så skal vi bevæge os lidt opad her. Så skal alle smelterne undtagen ekstra smelterne. Så alle de hvide smelter her, ikke de orange, de skal have en merger foran sig. Og den skal være sådan her. Det er der. Så der. Der. Ikke ekstra smelteren. Der. Der. Og. Der. Ikke ekstra smelteren og der. Så skal vi også have en Mark 1 conveyor igennem her. Sådan her. Ikke ekstra smelteren. Og sådan her. Og det skal bare være Mark 1 conveyors. Så skal vi også herhenne have conveyor lift Mark 1. Så skal vi have en splitter der ud for alle i venstre output inputs. Undtagen den første igen, fordi at det skal være den højre. Så der. Der. Og den her, den skal faktisk være lidt anderledes. Nummer 2 her, den skal nemlig pege ind derfra. Og så skal den sidste der. Så alle dem her, de skal, deres input skal være mod nord. Den her input skal være mod øst. Den her input skal være mod syd. Så skal vi have nogle splitters ovenpå. Sådan her, så der er det vigtigt at dobbelttjekke, at de vender den rigtige vej. Sådan her. Så skal de to nederste splittere, de skal rykkes ned. Sådan her. Og så skal alle de her Mark 1 lifts på. Sådan her. Så skal vi have Mark 3 conveyors igennem alt det her. Sådan her. Og nu der er det her, det godt kan begynde at blive en lille smule komplekst. Og det er fordi, at for det første så skal vi have en lift her. Der peger den her vej. Den skal senere connectes derned til, men det skal den ikke lige nu. Så skal vi have her foran ekstra splitteren, ekstra smelteren. Der skal være en splitter, den skal gå 4 op. Sådan her. Så skal der være en conveyor lift Mark 1. Der. Sådan der. Og så skal vi her, der skal vi også have en splitter, den skal pege den der vej. Den skal gå herned og der. Mark 1 lift. Der. Og der, det skal alt sammen bare være Mark 1. Sådan her. Så skal den her, den skal
bære en splitter. Sådan her, og den vender selvfølgelig, den er selvfølgelig ikke rigtig. Sådan her. Mark 1 lift der. Sådan her. Så skal den her, den skal gå derover i. Så skal en splitter, den skal gå der. Og så skal den her, den skal gå herover i. Så den her, den splitter ud til dem alle. Tre. Sådan her. Så skal vi have fat herover. Så vi skal have en splitter foran ekstra smelteren. Lige her. 1, 2, 3, 4. Sådan her. Den klipper lidt her. Men det gør den også i de andre steder. Så det ser faktisk fint ud. Der. Der. Sådan her. Og så skal vi have en splitter lige der. Så skal jeg gå mark 1 der fra der til. Mark 1 lift der. Og så skal vi have en splitter her. Den skal vende den her vej. 1, 2, 3, 4. Mark 1 lift. Okay, der det skal vi nok lige have ændret. Det gør vi bare ved at sige der. Så sætter vi en pole her. To tilbage. Sådan her. Og sådan der. Så skal den her være der. Og så den herover. Der skal vi have, den skal pege den der vej. Der. Over. Og så skal den her splitter foran ekstra smelteren. Længst over til syd. Den skal derover i. Og så er vi stort set færdige med det her. Så kan vi farve ekstra smelterne hvide igen. Og så skal vi have ekstra de her supports på. Sådan her. Der. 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 Sådan her. Så har jeg selvfølgelig ikke fået dem alle sammen, fordi der er nogen, ligesom den her, der lige skal have der. Er der egentlig flere? Ja, der er også den her. Sådan her. Og så tror jeg faktisk ikke, der var... Jo, der er. Sådan her. Der. Det kan godt være, at I skal tage den her ud.
sådan her. Og så er vi faktisk færdige med det, med det, jeg vil sige, er det mest komplekse. Så skal du selv nok bare have nogle conveyor belts i her. Så skal vi have nogle splitters i midten af foundation foran foundryen. Der. Og så skal den så gå herover i. Sådan her. Der og der. Og så er den side faktisk færdig. Går vi så hele vejen herhen til, så skal vi have ved nummer 2 constructor, der skal vi have en merger. Lige der. Der. Sådan her. Og så skal den her, den skal bare gå derhen til og til der i. Så skal vi have en splitter. Der. Den skal gå derover i. De her, de passer ikke sammen, de skal heller ikke sammen. Bare lige for at få det på plads. Så skal vi have en merger her. Den skal kigge den der vej. Så skal der en Mark 1 igennem der. Og så skal der en conveyor lift Mark 1 deri. Og deri. Og så skal den der faktisk bare deri. Så simpelt er det. Så skal vi have en splitter. Lige der. Og lige der. Så skal vi have Mark 1 i der. Det her, det skal dog være Mark 2. Mark 2. Og Mark 1. 1, 2. Der i. Sådan her. Så er vi stort set færdige med den del. Så skal vi herhen i enden af steel pipes. Der skal vi have en merger der. Og så skal vi have herhen have en merger lige der. Og der. Så mark 1, mark 1, mark 1. En, to. Sådan her. Den her. Den skal så gå direkte derinde i. Og så skal vi have en merger. Lige der. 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 Og der. Og der selvfølgelig. Så herfra der skal vi så bygge 5 splitter oven på hinanden. Så en. Så bygger vi bare smart splitters. Det er lidt ligegyldigt. En. Nej, ved du hvad? Jeg går tilbage og finder noget kabel. Men ja, så skal vi have bygget 5 splitter. 1, 2, 3, 4, 5. Så skal den her lift, den skal ikke være connected til nogen af dem, men den skal være lige her, eller skal den være en? Ja, det kan faktisk ikke bruges. Oh, den skal være sådan her. Så skal den line op med her. Så skal vi faktisk ikke bruge de der splitter. Men så skal vi så have Mark 3 conveyor herover i.
Det her, det skal også være en Mark 3 lift. Og så skal den her, den skal så gå herover mellem midten af foundationen. Og så kan du se, så er den lidt skæv. Så gør vi bare sådan her. Der. Og en ting, det her, det kan du 100% selv bestemme. Men det jeg lige gør, det er, at jeg gør... Ja. Jeg gør sådan her. Bare lige for at få det til at se det lille trin bedre ud. Så herhen ved samplersne, der skal vi have en merger. Der. Der. Så skal det være market. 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 To tilbage der. Og der. Så skal vi have en smart splitter. Her. Her. Og her. Så skal vi have Mark 2 conveyors, der går derfra. Der. Der. Og der. To tilbage. Og der. Og der. Der. Og der. Så skal det her, det skal være overflow. Der skal være steel. Beams. Copy settings. Copy. Paste. Så skal det, det skal være pipes. Og så skal det her være en case. Industrial beam. Så skal vi have en Mark 2 lift der. Og ligegyldigt hvilken vej den vender, så skal vi have her 6 splitter, så 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, 6. Så skal vi have en Mark 2 lift her igen. Den her gang, så skal den bare gå derop til, men ikke sådan, det skal være sådan der i stedet. Så skal vi have det samme her. Sådan her. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Der. Sådan der. Og så skal vi have, vi er om det der Mark 2 lift, det der er en Mark 2 lift. Så skal de connecte sammen med en Mark 2 conveyor. Så det bliver her et sted, hvor vi skal have den her. 1, 2. Sådan her. 1, 2. Ellers så kan vi sige sådan her. 1, 2. Der i stedet. Nej, jeg tror hellere jeg vil have den 1, 2. Lige der. Så skal den gå derop til Mark 2 conveyor. Der, så skal den der væk. Mark 2 conveyor.
Der. Sådan her. Og nu er du altså helt færdig med fabrikken. Det skal selvfølgelig dekoreres og connectes op til power og sådan. Men nu er den sådan set færdig. Det kan godt være, at der er nogle fejl, hist og pis. Men dem får jeg ordnet i den her video. Videoen er jo slet ikke slut endnu. Så vi starter hernede, hvor vi skal have en power pole. Enten Mark 1 eller 2, dem kan du faktisk selv bestemme. Jeg bruger bare altid Mark 2. Her. Så skal den skal gå hele vejen herned. Hvor at vi så tænker, at jeg sætter den lige der. Og så heroppe. Der skal vi så have 2 4 meter walls. Og så sætter jeg en powerpole Mark 2. Det er bare for alignment. Sådan den skal være cirka der. Sådan her. Og nu håber jeg, at jeg fik den gjort på begge sider. Ja, det gjorde jeg. Sådan her, den skal så connectes ned til der. Så gælder det bare om at få connectet alle de her power poles.
Okay, jeg har lige mistet noget optagelse. Og det var dumhed, men jeg har sat fabrikken i gang nu. Og den er ved at trække noget manifold ind. Jeg har ikke gjort så meget på de her 3 minutters optagelse, jeg har mistet. Så det er lige manifolden, der er ved at trække sig ind, eller hvad man skal sige. Og clock up vil være det rigtige ord. Og så er meningen, at jeg håber snart, at de her smelter, de kan køre 100%. Det kan den lige så snart, at den her, den er ved at være fuld. Det er den nu. Så de skulle gerne til at køre 100% clock speed. Ja, 91%, så det er ved at complete. 1 af de ting, man lige skal, det er, at vi tager lige noget, jo, der er ikke noget iron i dem der, men hernede, der er fordi nogle gange, så hvis kullet det klokker op, så skal vi bare tage noget kul ud af her. Du kan se, jeg har allerede taget 82 ud. Og så kan vi også putte noget steel pipes herind i den, der er underklokket, fordi det er så den, der får mest. Så steel pipes, der er masser. Så vi vil ikke fylde for meget i, men den underklokket, den skal have her. Og hvilken retning kommer de fra? De kommer herfra, så skal den her også have fyldt op. Sådan. Hvis det eller er det smart, fordi at der begynder at mangle concrete, når vi skal. Vi kan lige gøre sådan her. Den her, den skulle også snart begynde at få noget concrete. Så herhenne, der tænker jeg også. Altså den her, den er fuld af concrete, næsten. Den her bruger mindre, så de her to, de skal være, have 500 concrete. Ham her, han kan bare få resten. Sådan der. Og så skulle den være ved at være stabil. Hvor der er stadig noget, et eller andet galt. Og jeg ved ikke helt, hvad det er. Noget af det er awesome-sinken, der ikke kører. Og så er der også noget mere. Men du kan se, nu er poweren helt stabil. Så det betyder, at jeg faktisk er færdig nu. Tusind tak, fordi du så med. Husk at like, subscribe. Hvis du har en kommentar, når du gerne vil skrive en kommentarfeltet, skriv du gerne. Hej hej.